Jeg tror aldrig, at jeg har glædet mig så meget til en video, som jeg har glædet mig til den her. Og det er altså ved at være en måned siden, jeg skulle have optaget, men der har været så meget knald på webshop, at jeg har simpelthen ikke haft tid til at sætte mig ned og optage og redigere, og jeg gad ikke lave den her video før, at jeg følte den 100%, at jeg havde tid til at nyde det. Og det føler jeg, at jeg har i dag. Nu er Brilliant Stars released, vi lige startet på en ny uge, og okay, jeg har faktisk overhovedet ikke tid. Det er simpelthen de her to bokse. Og dem har jeg simpelthen købt for så langt det siden. Det er henholdsvis en 1000 kroners mystery box og en 5000 kroners mystery box. Jeg har aldrig i mit liv brugt så mange penge på en video. Det er helt åndssvagt. Ideen med den her video var egentlig, at jeg ville bruge pengene på eBay og så se, hvor meget værdi jeg fik tilbage. Men det endte altså med, at fordi så var der alt det her med told og moms og bla bla bla, som bare ville blive... Man ville kende resultatet i forvejen. Så jeg fik PokeWiz til at se, om han ikke kunne skaffe en, der kunne sammensætte en mystery box her i Danmark. Men jeg vil sige, at hele pointen i, at jeg vil afsløre, der slet ikke var den værdi i mystery boxen, den er faldet totalt igennem jorden. Fordi at ham, der har lavet de her boxe her, ham har jeg handlet en del med, og han har nogle virkelig, virkelig fede ting, og han er virkelig en trustable guy. Så det er slet ikke det, videoen kommer til at handle om. Videoen kommer egentlig bare til at handle om, at vi skal åbne de her to mystery boxe, og så bare nyde indholdet, fordi jeg tror virkelig, det er fedt. Men det skal siges, at ham, der har lavet den, har ikke vidst, at det var til mig, så det er ikke, fordi det er proppet op med Slow King eller et eller andet. Så vi skal i hvert fald have åbnet en 1000 kroner mystery box og en 5000 kroners mystery box i en video. Men inden da vil jeg faktisk gerne lige vise jer nogle bokse, som faktisk koster rimelig meget mere end de her to bokse. Og det er simpelthen de her to bokse. Fordi jeg har simpelthen købt ind til en ny box break, som allerede kommer til at foregå på søndag. Og det er ikke bare én box break, det er en dobbelt box break, som I nok kan se. Vi er gået lidt frem i tiden til Diamond and Pearl, hvilket også gør, at pakkerne er lidt billigere, end de plejer at være, når vi holder base set og alt sådan noget. Vi er gået tilbage til Diamond and Pearl-tiden. De er tilbage fra 2007, så jeg tror også, det er en helt ny aldersklasse, der vil dyrke at være med i den her box break. Så det vil altså sige, at hvis man lægger en ordre på box breaken, så køber man ikke bare én pakke, så køber man faktisk to. En Mysterious Treasures og en Secret Wonders får man for et køb. Og det kommer til at foregå på søndag kl. 17, og vi kommer til at have en ekspert med, nemlig Pokemon Gallery DK, som har spillet og vundet adskillige turneringer, og han ved virkelig meget om den her tid inden for Pokemon, fordi jeg ved ikke sindssygt meget om det, men jeg ved, at der er nogle mega syge kort. I Mysterious Treasures, der har vi et mega fedt Pikachu-kort. Raichu-kortet er også mega fedt. Så har vi 3 Level X, som er det, man kan sammenligne med Gold Star og GX og EX og sådan nogle ting. Så det er de super sjældne kort, man går efter her, men det sindssygeste sæt af de to, det må jeg bare sige, det er altså Secret Wonders. Der har vi simpelthen alle Gen 1-starter. Charizard, Venusaur, Blastoise. Vi har alle de tre legendariske hunde. Vi har Ho-Oh, vi har Lugia. Fik jeg sagt, at der også var Mew? Jeg kan faktisk ikke huske, om det er Mysterious Treasures eller Secret Wonders lige nu. Men der er et mega sindssygt Mew-kort også. Og i Secret Wonders, der har vi faktisk også en Gardevoir Level X, som har vundet verdensmesterskaberne i Pokémon 2 gange. Så det ville også være et vanvittigt kort at ramme. Men i hvert fald inde på metrouse.dk, reklame for mig selv, eller i hvert fald reklame for et mega fedt event, vi kommer til at have på søndag. Der kan man simpelthen købe en af hver pakke. Altså, når man lægger et køb, som jeg sagde før, så køber man en af hver. På søndag kl. 17, vi kommer til at have ekspert på, et ekstra kamera, ekstra mikrofon. Jeg tror faktisk også, Christian kommer. Ikke, at jeg har snakket med ham om det, men han har købt 2 pakker, så det tænker jeg i hvert fald. Og Eventyrmand kommer i hvert fald også. Og ja, det bliver i hvert fald et mega, mega fedt arrangement. Så hop ind på metrouse.dk, hvis I vil være med i det. Og hvis ikke, så bare hop ind på streamen på søndag kl. 17. Det bliver mega fedt. Men nu tænker jeg altså bare, at vi skal i gang med det her vanvid af en video. Vi har, nu skal jeg lige mærke, den tunge er vist 5.000 kroners mystery boxen, og den lette er 1.000. Så vi starter selvfølgelig med 1.000, men faktisk, bare lige for at trække det lidt længere, så har jeg faktisk lige noget andet, inden vi åbner de to mystery boxes, men det går meget hurtigt, tror jeg. Jeg har nemlig de her to her, og det er virkelig lang tid siden, jeg har fået det her, står der verdens mindste mystery box. Jeg mener, at den her er fra Evolutions.dk. Jeg kan faktisk ikke huske, hvilken en det er, men jeg mener, det er den her. Den er fra Evolutions.dk, som også har en YouTube-kanal, der er super hyggelig. Og den har jeg fået med, fordi... Hvad fanden var det nu? Det er så langt til siden. Det er virkelig langt til siden. Jeg køb... Nå nej! Jeg har købt enkeltkort til shoppen af hende og hendes kæreste. Og så sendte de den her med. Så lad os lige prøve at få cuttet den op. Okay, lad os prøve at se verdens mindste mystery box. Åh! Oh! Okay, jeg tror bare, det er det her. Fuck, det er sindssygt. Det er simpelthen Slowbro, og det er noget af det allerførste Pokémon-kort, der nogensinde er kommet. Det hedder Cardass. Og der er sådan lidt diskussion omkring, om det her, eller noget, der hedder Topson, var det første. Nogle mener, det er det her, og det er som regel dem, der har en masse af det her. Og så er der nogen, der mener, det er Topson. Og det er som regel nogle af dem, der har en masse Topson. Fordi at det første vil jo selvfølgelig højst sandsynligt have mest værdi. Men der har ikke rigtig nogen, der har kunne verificere, hvilket er super underligt. Hvilket af de to ting, der kom først, men det her, det er et sindssygt kort. Så tusind tak
for den evolutions.dk. Og den næste her, inden vi hopper ind i 1000 kroner mysteryboxen, det er simpelthen noget, jeg har fået fra en, der hedder Christian faktisk, som jeg har købt en boosterbox af. Og han ser meget med på kanalen, og han sendte lidt ekstra godt løjer med. Så lad os lige se, hvad fanden det er for noget. Let's go, man. Okay, lad mig lige starte med at... Fordi den vender jo sådan forkert, så lad os lige tage den rigtigt ud her. Et Slowking Topscore. Kæft, den er fed, mand. Den kommer til at se rigtig, rigtig godt ud sammen med min Slowking samling. Det er simpelthen et must-have, som jeg ikke har fået skaffet endnu, så den er mega fed. Så den er jeg virkelig, virkelig glad for. Lad os se, der er faktisk... Okay, der er tre kort mere. Lad os lige se, hvad den næste her er. Spændende. Let's go, man. Et Slowbro-kort, jeg ikke havde. Lidt slidt, men altså, jeg tager det gerne. Jeg har fået det fuldstændig og aldeles gratis, så mega, mega nice. Lad os se, hvad den næste her er. Den ser lidt pænere ud. Ey! Den er super fed, den her. Den her, den har jeg faktisk allerede. Eller prøv lige vent, har jeg den i reverse? Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Jeg har den i hollow i hvert fald. Der har jeg nogle stykker af den. Men must have også. Altså sindssygt fedt kort. Jeg skal også have det i perfekt stand på et tidspunkt, så jeg kan få det graded til en 10'er. Så det passer i 10'er-samlingen, jeg har af Slowking-kort. Smid et like på videoen, hvis jeg skal lave en top 10 af min Slowking-kort. Eller generelt af mine kort. En top 10-video, det har jeg faktisk aldrig lavet. Det kunne være, jeg skulle gøre det. Hvad er det sidste, vi har her? Lad os prøve. At se. Let's go, der var den i hollow, man. Sindssygt. Den har jeg allerede, men jeg tror faktisk, at den her er markant pæn, og den ser faktisk virkelig, virkelig flot ud. Okay, lidt skæv centrering, men altså, sådan er det. Tusind tak for det, Christian. Det sætter jeg super, super stor pris på. Så fik vi lige fire ekstra Slowking og Slowbro-kort, og ej, at forglemme vores karte af Slowbro-kort her. Det er mega fedt, det her kort. Nu tænker jeg, at vi om sider skal hoppe ind i 1000 kroners mystery box, og bagefter det hopper vi ind i 5000 kroners mystery box. Den er meget let, den her, så det kan godt være, der bare ligger et graded kort eller sådan noget. Væk med noget pap. Okay, der er faktisk kuverter i. Fedt nok, jamen, så kan vi lige, dem kan vi lige tage ud og så stille kameraet ordentligt her. Ah, men det er perfekt. Vi har kuvert 1, kuvert 2, 3, 4, 5 og 6. Så okay, let's go. 1000 kroner mystery box. Lad os starte med kuvert 1, selvfølgelig. Ej, jeg har glædet mig så meget til det her, gutter. I fatter det ikke, mand. Hvor er det sygt, at jeg har kunne... den har bare ligget i så lang tid, fordi jeg har haft så travlt. Og endelig skal vi tage hul på den her. Okay, let's go. Hvad er det første, vi har her? Lad os prøve at se. Let's go, man. En pre-release promo af Moltres fra Team Up. Det er sådan nogle, altså, jeg er så glad for, at det er ham, som endte med at lave den her mystery box, som jeg valgte, fordi at han har bare nogle virkelig, virkelig fede kort. Især i japansk, men jeg tror ikke, der er så meget japansk, fordi at han spurgte, om det skulle være mest japansk eller engelsk, og jeg sagde engelsk, fordi jeg er mest til engelsk, men når jeg så ser nogle af hans japanske ting, så begynder jeg lidt at genoverveje det, men altså, shit, en start. En pre-release Moltres fra Team Up, og hvad er det, vi har bagved her? Let's go, man! Det kunne være et ud af 6 på en 1000 kroners mystery box. Rillaboom Gold fra Darkness Ablaze. Holy shit. Okay. Jeg tror, jeg kommer til at være meget lost for words i store dele af den video her måske. Okay, lad os se, hvad der er i den næste her. Lol. Okay, hvor sindssygt. Okay, så de her kort, det er nogle af de fedeste, der er lavet nogensinde på japansk. Det er, som nogen måske nok godt kan se, så er det inspireret af Skrid, som er, så vidt jeg husker, lavet af en norsk kunstner. Det kan godt være, at jeg tager fejl, men jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men de er lavet på kort. Jeg vidste ikke engang, der fandtes den her map her. Ej, hvor sindssygt. Så som I kan se, så har vi Pikachu på den første her, så bagved så er der en silhouette. Og det er Eevee. Og Eevee har vi her. Og bag Eevee er der endnu en silhouette. Og det er vist Psyduck. Jeg ved i hvert fald, der er et af de her kort med Psyduck. Og det er nok mit yndlings af dem. Jeg elsker Psyduck. Ej, hvor er den her fed. Den skal aldrig pakkes ud. Wow, jeg skulle have delt det op i to videoer. Det er alt for meget indhold til én video, det her. Det bliver jo for sindssygt. Vi går ind i den nummer 3 nu, gutter. Der er også noget japansk, og det er jeg faktisk glad for, vil jeg sige. Lad os vende om en gang. En Mock Hollow fra Fossil på japansk. Ej, hvor den flot. Okay, lad os gå videre til den næste. Sabrina's Gengar. Elsker det her kort. Elsker Gengar. Altså, sig endelig til, hvis jeg skal lave en top 10. Nu ved jeg godt, vi har snakket meget top 10 i den video her, men en top 10 af mine yndlings-Pokémon'er, fordi Gengar er altså også helt deroppe at ringe. Det er virkelig, virkelig en fed Pokémon. Så har vi et eller andet her, jeg aldrig har set før. En supporter på japansk. Jeg ved ikke engang, hvad den hedder. Det ville jeg ønske, jeg kunne sige. Men den er virkelig, virkelig fed, synes jeg. Den er jeg stoked over. Jeg ved ikke, om den er mere sjældent, end jeg lige tror nu. Men lad os se, hvad det sidste er. Let's go, man.
Det, altså, nu er jeg ikke så meget inde i den her gen her, men jeg tror, det er Zekrom, er det ikke det? Zekrom. Eller er det... Det ligner nærmest sådan en... Det er lidt svært. Er det en fusion af sådan noget Reshiram og Zekrom? Er det en... det ved jeg faktisk ikke. Det, altså, nu kommer jeg til at lyde helt dum, men det ved jeg faktisk ikke. Men det ligner sådan en fusion af nogle forskellige, hvis jeg lige skulle komme med et bud lige nu. Sindssygt kort, mand. Holy moly, gutter. Vi hopper ind i fjerde kuvert. Jeg er helt tom for ord. Jeg synes godt nok, det er fedt, det her. Skal vi lave mere af det? Det tror jeg nok. Alright, lad os se, hvad det er her. Vi har lidt flere engelske kort. En Articuno promo, den manglede jeg faktisk. Jeg har den vist i sådan en forseglet en, man kunne få, men jeg har den faktisk ikke åben, så det er jeg faktisk mega glad for, at jeg har nu. Så har vi Zapdos, og lurer mig, om vi ikke har Moltres her også. Jeg synes faktisk, Zapdos er den fedeste, og det er den, man sådan ser mindst, føler jeg. Articuno og Moltres, de virker sådan mere common, dem har alle. Zapdos, den, det, jeg føler ikke, jeg har set den her, siden jeg var lille, faktisk. Sindssygt fede kort, mand. Nice. Videre til kuvert nummer 5. Det er et graded kort, gutter. Et japansk graded kort. Spændende. Skal vi lige vende, uden vi ser graden? En Wooper fra... det er en McDonald's e-card, som umiddelbart... Lige et skud for hoften. Umiddelbart kun udkommet på japansk. Jeg kan faktisk virkelig godt lide Wooper. Det er en virkelig fed Pokémon. Hold kæft, noget fedt artwork, det her. Ej, det er nice. Hvad tror vi, den har grade? Altså, ærligt, ikke? Jeg føler, det her, det skal være en 10'er. Det ligner en 10'er. Lad os se. Det er kun en 7'er, okay. Okay, jeg kiggede meget hurtigt, jeg ved det ikke. Hvorfor fanden er det kun en 7'er? Okay, den er måske skudt lidt ned og en lille smule til højre og sådan noget. Jeg kiggede ikke ordentligt efter, men lige meget hvad. Super, super fedt kort, det her. Kæft, den er fed. Det var den anden sidste kuvert i den første 1000 kroners mystery box. Og lad os hoppe ind i den sidste, den sjette og den sidste, som også føles lidt som et graded kort, vil jeg sige. Ja, tak. Et old school japansk graded kort. Let's go. Altså, det andet var egentlig også old school. Jeg troede bare ikke, det var så old school, fordi den her baggrund var på. Jeg troede faktisk, den var nyere end fra 2002, men åbenbart ikke. Hvad har vi her? Let's go, Hitmonlee fra Fossil. Jeg har altid synes, at Hitmonlee var f***ing nice. I de første spil, der på et tidspunkt, jeg tror det er i Gym 5 eller 6, der kunne man vælge imellem Hitmonlee og Hitmonchan, og jeg valgte altid Hitmonlee, fordi den var bare mere badass. Den var mega sej. Hvad tror vi, den har er great? Altså, de er fandme flotte. Skal vi ikke gætte på, den her har en 9'er? Let's go, en 9'er. Kæft, den er fed, mand. Det var den første 1000 kroners mystery box. Nu skal vi til det, gutter. 5.000 kroners mystery box skal vi ind i her. Shit, mand. Altså, spørgsmålet er, om der er rigtig meget... Altså, den er tungere i hvert fald. Så det kan godt være, det er noget, eller den til 1000 kroner bare meget mere. Men jeg håber lidt, at der er en sådan ekstra værdifuld ting derinde. Men det finder vi simpelthen ud af nu. Ja, okay. Holy moly, det ser vildt ud, det her. Yes, vi har igen nogle kuverter her, så er der et eller andet her, som... Nøj. Hvad er det? Er det et eller andet temadæk, eller er det et spil, eller... Jeg ved det ikke engang. Godt, så vi har et par kuverter her, vi har faktisk op til... What? Den er tom. Okay. Måske var det, fordi han prøvede at komme den her ind i. Nå, der står... Er det 9 eller 6? Det er jo så lige det. Vi har en 1'er, en 2'er, 3'er, 4'er, 5, 6 og så 7 gammel bras. Okay, let's go. Jamen, vi har nogle ting, vi skal igennem. Vi starter med den første kuvert her. Og gutter, jeg vil sætte så kæmpe... Jeg sætter altid pris på likes, men på den her video vil jeg sætte ekstra meget pris på det, fordi... Lad mig sige det sådan. Den kommer ikke i nærheden af at tjene 10% ind den video her, så et hvert like vil jeg sætte kæmpe stor pris på, så vi så YouTubes algoritme har lyst til at smide den her video ud til en masse. Første kuvert, lad os se, hvad vi har. Let's go, man. Det her, det er et virkelig, virkelig fedt kort. Og jeg tror desværre, at jeg bliver nødt til at give den videre til min kæreste, fordi hun samler mere på Pikachu end mig. Og det her kort har jeg faktisk kigget på til hende, så jeg tænker faktisk, at det her, det er til min kæreste. Åh, det her kort, det er sindssygt! Ej, jeg elsker det her kort. Det er et af de fedeste promokort, der er kommet længe. Det er sådan, det er jo et altart promokort. Det er sådan, det er mega specielt. Og hun samler også på Mew, men det her kort, det får hun simpelthen ikke. Det er jeg virkelig, virkelig ked af. Hold kæft, et fedt kort. Ej, jeg elsker det her. Ej, vi bliver nødt til at lave noget mere mystery box cutter. Ej, hvor er det fedt. Nummer 2, lad os se, hvad har vi her? Også nogle enkelt kort. Et japansk bagerst og et engelsk foran den. Lad os se, hvad vi har. Oh, what? Okay, shit, den er skævt centreret. Men her, der har vi simpelthen lige en shiny. Ej, hvor casual. Der bare lige ligger en shiny Rayquaza der, mand. Er du vanvittig? Lidt, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, gutter. For satan. Og bagved har vi...
Alt Art Celebi på japansk. Jeg har det faktisk på engelsk. Det her, det kom i Fusion Strike på engelsk. Jeg ved faktisk ikke lige, der er et eller andet her, som om, at det er kommet til et magasin, eller et spil, eller... Jeg ved ikke lige, hvad er det Kurokuro? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvis der er nogen, der ved, hvad det her promokort er kommet i, så skriv endelig en kommentar. Anden kuvert, gutter. Sindssygt. Vi hopper ind i den tredje. Den er tung, den her. Der er to graded kort her. Alright, lad os lige lægge den bæreste ned her. Og så tage den første. Lad os se. Til at starte med, der er i hvert fald en del whitening rundt omkring. Så spørgsmålet er, om det er et sådan ret sygt kort, men med en lav grade. Og når jeg siger lav grade, så tænker jeg, at den har en 7'er, 6'er eller 7'er. Hvad er det for et kort? Borrowed Fossil. Jeg har aldrig set det her kort, men jeg var også stoppet lige inden Skyridge udkom. Okay, hvad har den fået? 7'er eller 6'er? What? Ah, PSA. Nogle gange, ikke? Nogle gange kan man godt se på sådan perioder af PSA, hvor de har været rigtig søde, og nogle gange, hvor de ikke har været så søde. Det er en griner 9'er, den her, på en eller anden måde. Det er næsten også sejt at have et kort med så meget ding, som har fået en 9'er. Det er sgu meget fedt. Nice! Borrowed Fossil fra Skyridge. Mit første graded kort fra Skyridge. Jeg troede ikke lige, det skulle være det her kort, men det blev det. Og det næste kort, gutter. Lad os lige starte med at kigge på bagsiden her. Vi har en lille smule whitening der. Lidt der. Og den her, den har sikkert også 9, selvom den ikke har nær så meget. også et reverse holo fra Skyridge. En Ursa Ring. Ej, hvor vanvittigt. Lad os prøve at se, hvad den har fået af grade. En 8'er. Det, jeg mener. Det skulle da for random. Der er sikkert noget med centreringen, der er lidt off her eller noget. Men i forhold til bagsiden, altså så prøv at overveje, at det her det er en 9'er, og det her det er en 8'er. Men selvfølgelig, der er jo noget med reverse hollowen, der nok 100% har nogle print lines og sådan nogle ting. Men sindssygt nok, mand. En 9'er mint 8 Ursa Ring reverse hollow for Skyridge. Der var lige to graded kort til Skyridge-samlingen. Sindssygt nok. Lad os hoppe ind i den fjerde kuvert nu, gutter. Også to graded kort. Shit, jeg får altså forhøjet min graded kort-samling i dag. Lad os prøve at se, hvad har vi her på bagsiden. Lidt whitening dernede. Lidt whitening derover, lidt whitening i venstre hjørne. Ikke rigtig noget i højre hjørne. Men en lille smule off-center også. Hvad er det, vi har? Det er bare Skyridge. Hvor er det sindssygt. Det her artwork, det er sindssygt fedt. Der er nogle virkelig, virkelig fede artworks i Skyridge. Og Aquapolis, som også er fra samme tid, som kom lidt inden. Aquapolis er faktisk nok mit yndlings i forhold til artworks på de her e-card. Og e-card betyder egentlig bare, at den har den her kant, som man kunne sådan scanne med sådan en tool til sin Game Boy. Men nu bliver det også nørdet. Men lad os se, hvad har den fået great? Har den fået en 8? Eller en 9'er måske, hvis vi er heldige. En 9'er, let's go. Nidorina fra Skyridge. Det var nummer 3 kort til min Skyridge graded kortsamling. Her er det næste. Kan vi finde nogle fejl på det? Lidt whitening i højre hjørne der. Lidt i venstre. Og så op i højre hjørne. Alright, så prøv at se. Okay, så dens underudvikling. Jeg ved ikke, om jeg skulle have taget den først, men jeg tænker også, den har en 9'er. Men for søvsen, et sygt artwork, så står den lige og kigger på statuer af Moltres og Zapdos. Lad os prøve at se. En 9'er. En 9'er, let's go. Så fik vi Nidorina og Nidoran. Hundkøn. Jeg ved ikke engang helt, hvad de her kort er. Jeg er ikke særlig meget inde i graded Skyridge kort, men jeg er sindssygt glad for dem. Jeg synes, de er virkelig, virkelig fede. Lad os gå ind i den femte kuvert, gutter. Okay, her har vi nogle japanske enkeltkort. Er det kun japansk? Det er kun japansk. Lad os prøve at se, hvad det første er. Let's go, man! Okay, så kan jeg næsten regne ud, hvad de to andre er. Det tror jeg i hvert fald. Det har jeg en idé om. Det er de her japanske celebrations, som egentlig bare hedder 25th Anniversary på japansk. De er sindssygt fede. Den her har jeg faktisk fået 9,5'er fra AP. Dem her kunne jeg måske godt overveje at grade et andet sted og se, hvad de kunne få. Hvad har vi her? En Blastoise. Lige se den her guldkant udenom. Det giver virkelig den her følelse af celebrations. Sådan konfetti, der er kastet ud over det hele. Jeg synes, det er røv. Hammerne fedt på japansk. Og let's go, man. Let's flipping go. Hvor er det sygt. Nu har jeg dem alle sammen, både på engelsk og alle sammen på japansk. Før havde jeg kun Venusaur på japansk. Jeg formåede ikke at pulle de to andre. Nui, dem her, dem er jeg glad for. Ej, de skal bare op og stå. Hold kæft, hvor de fede, mand. Ja, jeg kommer til at bande, men det er, fordi jeg er meget overvældet over, hvor fed en mystery box det her er. Det må jeg bare sige. Godt, vi har to tilbage nu, gutter. Vi har nummer 6, som føles som en bog, men jeg tænker, det er en eller anden form for temadæk. Jeg ved, om det er noget, vi kan åbne, men nok ikke noget, vi burde åbne. Og så har vi nummer 7, der bare hedder gammelt. Bras. Den er mega let, den her. Jeg tror, der ligger et kort inde i. Jeg er virkelig spændt på det. Lad os hoppe ind i den sjette her, som jeg faktisk også er lige så spændt på. Hvad er det, vi har her, Gunnar? En Evolving, eller ikke Evolving Skies, Eevee Heroes Booster Box. Hvorfor tænker jeg ikke på, at det var en japansk box? Den havde præcis den størrelse. Ej, skal vi åbne den? Det gør vi.
Vi åbner den satme. Det er lynhurtigt, åbner vi lige en Eevee Heroes boosterbox helt casual. Det håber jeg, I er frisk på. I vil sikkert synes, det var lidt steneren, hvis jeg bare lukker den ligge. Lad os tage hul på den, og så efter det, så tager vi altså ind i den her. Jeg skal nok gøre det hurtigt, men vi ved, at i sådan en boosterbox her, der er der altid et secret rare. Hvis man er sindssygt heldig, så kan der være to. Og vi håber selvfølgelig, at den secret rare, det er Aldart Umbreon V-Max. Lad os prøve at se. Vi kører bare hurtigt. Duk, duk, duk. Ikke noget. Videre til næste. Ikke noget. Der skulle gerne være, der er jo i sådan en japansk boks her, og der er der 30 pakker i alt. Og der skulle gerne være et hollower over i halvdelen. Det vil altså sige, at der burde være 15 hits i alt. Så vi burde også snart ramme et hit, men det har vi ikke gjort endnu. Og det her set er jo en del af det, der på engelsk kom til at hedde dig et eller andet her. Kom til at hedde... nice. I kan overhovedet ikke se, hvad jeg har gang i her. Hvad er det, jeg prøver at sige? På engelsk kom det her set til at hedde Evolving Skies, og det blev sat sammen med nogle andre japanske sets, også med Rayquaza og Duraludon og sådan noget. En Leafeon V-Max. Let's go, man. Mega nice. Videre til næste. Og jeg synes, det her er et af de fedeste japanske sets, der er kommet i meget lang tid. Eldegoss Hollow. Og jeg ved godt, at Mystery Boxen mister en lille smule værdi af, hvis vi sidder og åbner den her boks, men altså, whatever. Der skal også være lidt indhold. Det er helt mærkeligt at lave en video, hvor der ikke skulle åbnes i. En Hollow Grimmsnarl. En Hollow Eldegoss mere. En Sylveon V-Max. Mega nice. Let's go, man. Og jeg har faktisk også begyndt at få nogle japanske enkeltkort op på shoppen. Jeg kunne også godt forestille mig, at nogle af dem her kom op på shoppen. Men både noget V-Max Climax enkeltkort, og også noget Eevee Heroes allerede enkeltkort. Og udover det har jeg jo fået en masse engelsk enkeltkort op på shoppen også. Jeg har alle sets fra Vivid Voltage op. Jeg mangler faktisk lige Shining Fates. Det har jeg ikke fået lagt op endnu. Der har vi en Vaporeon V. Et kort, som kun kom på, som et promokort på engelsk. Det var sådan lidt irriterende, fordi så, hvis man skulle have det i sit dæk, nu var det mest Jolteon, hvor det samme gældte, at det kun var et promokort. Men så blev man nødt til at købe 4 tins for at lave et Jolteon-dæk. Det var sådan lidt fjollet. Men i hvert fald, der er en masse enkeltkort op på shoppen, og jeg bliver ved med at udvide mit enkeltkort udvalg lige for tiden. Så det kan man tjekke ud inde på matrouse.dk, hvis man har lyst til det. Vi har et eller andet her. Der var Jolteon V, som også kun kom som et promokort på engelsk. Vi har ikke ramt vores Secret Rare endnu. Jeg er fandme spændt på, hvad det er. Der er så mange fede Aldarts. Jeg håber ikke, vi får en full art trainer. Rainbow ville være sådan okay, men stadigvæk. Man vil hellere have et Aldart i det her set. Men full art trainer, det er, sådan, det er faktisk det, jeg mindst vil have. Men det er også fordi, full art trainers, de føles ikke helt lige så sjældne på engelsk, som for eksempel et Aldart. Og på japansk er en full art trainer simpelthen et secret rare. Og det er et almindeligt full art også. Vi vil gerne have et Aldart, det er det, jeg prøver at sige. En Hollow Florges. Eller ikke noget der. Er det nu? Nej. En hollow... hvad hedder den så? Ja, en hollow... Entei, det er en mega fed hollow, synes jeg. Vi har et eller andet her. Det blev en Umbreon V. Mega nice kort. Det er i hvert fald et kort, man rigtig godt vil spille med. Men vi må desværre ikke spille med japanske kort på engelsk, sjovt nok. Men når jeg siger det, er det fordi, vi må faktisk gerne spille med tyske kort og med andre vestlige kort med samme baggrund som de kort, vi har på engelsk. Men japanske kort har en anden bagside, så det må vi ikke spille med. Men vi må faktisk heller ikke spille med kinesiske, selvom de har samme bagside som os. Men sådan er det jo stadig ingenting. Godt. Så vi har 6 pakker tilbage, og i en af dem burde vores Aldart, eller ikke Aldart, jeg håber bare, det er en Aldart, ligge inde i. Kunne det være her? Nej. Men en Glaceon V-Max, vi har ramt nogle rigtig fede Evolution V-Max. Kom så. Umbreon V-Max Aldart, eller whatever Evolution Aldart egentlig. Jeg skal heller ikke være grådig. Ikke noget i den. Okay, det bygger op til et klimaks, det her. Vi har 3 pakker tilbage. 4 med den her. Og en Sylveon V. Kom nu! Vi har 3 pakker tilbage. Sygt nok, hvis den bare ligger i den sidste. Eller sygt nok, hvis vi har en Aerobox, hvor der ikke er en Secret Rare i. Der var ikke noget i den der. Okay, anden sidste. Okay, sidste. Er det, altså, får vi ikke nogen Secret Rare i den boks her, eller hvad fanden foregår der? Er det seriøst i den sidste? Det tror jeg sgu, det er. Og det kunne godt være en Aldart V. Er I klar? Let's go, man! Aller sidste pakke, vi rammer Sylveon V. Aldart. Sindssygt! Ej, hvor lækkert! Ej, hvor... okay. Hvor vanvittigt. Okay, men sygt nok. Den lå bare i den sidste pakke, en Aldart. Så den boks, den gjorde os godt. Det er faktisk det bedste boks, jeg har åbnet, fordi der var en Aldart i. Hold kæft, jeg tror aldrig, jeg har åbnet en boks så hurtigt i hele mit liv, faktisk. Men det betyder altså, at den kan vi lige tilføje til samlingen her. Sylveon V. Aldart. Og så har vi en sidste kuvert i den video her, gutter. Aller sidste kuvert. Nummer 7. Gammelt bras. Lol. Okay, vi har et sealed Harry Potter-kort. Vi kan jo allerede se, hvad det her er, gutter. Og vi har en Rainy Day Match. Jeg ved ikke særlig meget om det her Harry Potter, men jeg synes faktisk, det er rigtig fedt. Det er noget, Wizards of the Coast har lavet, ligesom dem, der lavede... jeg kan lige så godt vise det. Den her. First Edition! Okay! Wow. Okay, men det er i hvert fald super fedt, Harry Potter. Lad os gå videre til den her.
Er den heavy, eller er den light? Skal vi lige veje den? Og hvis den er heavy, så vil jeg overveje det. Tænker dog, den er light, men lad os prøve at veje den en gang. Og jeg håber også lidt, den er light, fordi så behøver jeg ikke at åbne den, og så kan jeg bare udstille den. Okay, så jeg tror, den skal være over 21 for at være heavy, men her kan I simpelthen se vægten. Jeg ved godt, det ikke står super tydeligt, men I lægger den på. Den er ikke heavy umiddelbart. Og det er jeg faktisk okay tilfreds med, fordi at så kan jeg udstille den sammen med min jungle pack også. Så den åbner vi altså ikke. Med mindre, men det kommer ikke til at ske, tror jeg. Med mindre, at den her video den rammer. Og nu går jeg bare helt amok. Hvis den her video rammer 4.000 likes, så åbner vi First Edition Fossil Booster Pack. Så det er lidt op til jer. Det vil være lidt ærgerligt dog, så lad være med at like videoen. Det behøver I slet ikke. Fordi at den er ikke heavy. Der er højst sandsynligt ikke noget hollow inde i den her. Så det var den her video. 1000 kroner vs. 5000 kroner Mystery Box. Hvis I vil have, at jeg skal bruge flere penge, jeg ikke har, så smid et like og sig, vi vil gerne se mere Mystery Box, Mathias. Og så var det egentlig det for den her video. Jeg laver lige en påmindelse om, at de her to bokse, dem laver vi box break på søndag. Og hvis du vil være med, så foregår det inde på matraus.dk. Tusind tak, fordi I så med. Ha' en rigtig dejlig dag. Pet.